happened, you see? Og det vil så forekomme på den måde, at eleverne de skal blive kørt til skolen i limousiner, alle sammen. Og så når de kommer ind, skal der være velkomstdrinks, og så har de alle sammen plads på pladsen. Det vil sige, at de går simpelthen bare lige ned og sætter sig på deres plads. Og når I tager plads ned, så er der tre retters menu fra salt og peber, som ligger herovre. Og så vil der være 5-kronersbar, som er blevet købt ind, og så kan man selv gøre godt at købe det over i baren. Og der vil ankomme 250 mennesker cirka, hvis alle kommer der inviteret. Og det vil koste 150 kroner for hver elev. Og det vil sige, at vi har 87.500 kroner at bruge i alt på gallafesten. Og 25 limousiner, det koster så 37.500 kroner at leje dem, de timer, vi skal bruge. Og 5 busser, der skal køres fra her fra skolen og ned i byen bagefter, det kommer til at koste 2.500. Så hvad sat der fjerde, det kommer til at koste 129 kroner per hver. Det er alt 22.000 kroner. Musik og orkestret, det er tilbage. 14.000 kroner koster det for 4 timer. Og det skal nok blive godt. Og så pønt for kun 250 kroner. Nå, 25 kasser øl, det koster 2.500, så har vi købt 15 kasser Mokai og Sommersmilde for 1.500, 10 flasker rødvin for 300 kroner, 20 flasker hvidvin for 600 kroner, 31 flasker champagne for 2.325 kroner, 5 flasker blå jord for 500 kroner, i alt 7.725 kroner, og vi har jo den der 5 kroner spar, så, og så indtjener vi i dag efter 6.750 kroner, hvis vi får solgt det hele, så der kun er et lille bitte underskud på de der 1.000 kroner, som kommer til at trække i alle de der 27.500. Så har vi nogle frivillige forældre, som gerne vil hjælpe gratis, og der har vi to dørmænd, som skal stå i døren og se billetterne, når eleverne kommer. Og så har vi 10 tjenere til at tage af og servere og vaske op, og så har vi to i baren til at tage imod, når de skal have noget at drikke. Og så har vi en gavinde til at tage jakker. Og så er det vores billet, vi har lavet, som den ser ud, og som står der husk på den, da den giver der adgang til gallafesten, og den skal vises i døren. Og så har vi lavet en pressemeddelelse. Ja. Og den har jeg så lavet sådan her ved at først skrive overskriften, og skriver man sådan en mellemoverskrift, og så synger man brødteksten her. Og så skriver jeg, hvis man vil mere, skal man ringe, og så adressen. Og det skriver jeg så, som man skal forestille sig, hvis man sætter den ind til dagbladet eller sådan noget. Altså på den måde, ikke sådan en, som hvis man hænger op på opskriftstavlen, men man sætter den ind til det virker spændende for dagbladet. Og så har vi skrevet, at vi har vil lave en begivenhed inde på Facebook for at få ramt på så mange elever som muligt. Og vi kan se, hvor mange der får det med, og der er jo nogen, der kan skrive nogle opslag derinde, hvis de har gode idéer til, hvad man mere kan lave, eller sådan nogle ting.